Aloyse. Hej. Og velkommen til Buksetrummene. Ja. Stalker! Som sagt har Mads efter et skin af en buksetrold. Den går der, Mads Munk 20. Kamera! Ja, jeg følger efter dig, Kjeld! Du er i tv, du er på Sherlock Holmes nyhederne. Okay, det er svært at styre med op til vejen. Nej! Vent, der er lige noget, der ringer. Okay, Alfred, vi tæller bare videre. Ja, som sagt, vi begynder på en ny serie, der hedder GTA. Og det er en server, hvor man får guns og sådan noget, hvor der er en texture pack på. Jeg kan lige vise min ender. Jeg viser også lige min. Altså, det er samme design som med våben, eller det ser bare sådan... Okay, det var forkert knap. Prøv at se. Altså, hjelmen ser rimelig nice ud. Så. Ja, jeg kan også lige vise det, hvis I heller vil se. Altså, der er også guns her. Hvor er I? Se, det her, det er sådan det er de guns, jeg har. Jeg har en sniper og sådan. Ja, det er en tier 2 sniper, og så har jeg lidt... Ja, jeg har også en gun. Men dreng, skal vi ikke godt komme i gang, fordi at... Jeg er allerede inde på serveren. Altså nummer 1. Okay, jeg går ind på nummer 1. Jeg startede lige uden for den der... det der sted, hvor der er sindssygt meget ting. Okay. Og jeg er spawnet ude på en bro. Og nu gælder det hele... Nu gælder det så for mig, Alfred og Mads om at finde hinanden, og vi mødes... Jo, det var her. Vi mødes ved stadion. Ja. Jeg holder min hånd meget mærkeligt. Oh yeah. Ja, som sagt, jeg er Papa Play Game. Alfred er det Lego Alf. Mads han er bare Mads. Ja, og vi tilgør sammen. Jeg har sat i nogle andre rækker. Det er Bøssen, det vil sige Alfred. Nej, undskyld, det er Jonas. Nej, jeg er ikke nogen bøs, mand. Hvem var det så, der var Bøssen? Nej. Jeg tror, du har glemt det, Mads. Nå ja, det er MC. Selvfølgelig. Nej. Jeg var den varmle. Alfred var den lange. Den, der lignede en pige. Ja, ham der lignede en pige. Og så var Mads den dumme. Nej, jeg var bare Mads. Nej, du var den dumme. Der kunne beskrive mit navn. Jo, Mads den dumme. Mads var den dumme. Der er ikke andet, nej, så er det sgu da Mads idioten mere. Mads idioten, den er også meget bedre. Mads idiot, der er ikke noget, der kan beskrive dig bedre. Nej, Mads... Du flip. Sniper! Bitch, motherfucker, nu får mig papa en sniper. Jeg kom ud. Nej, hey, Munke er ikke tilladt på vej. Mads, Munke er ikke tilladt. Ja. De munkede mig. Jonas, hjælp mig, der er nogen, der gør med. De munkede er ligesom en munk. Okay. Fuck. Jeg kører bare rundt. Fuck, der skal jeg ikke ud. Det ser rigtig dumt ud. Jeg har kørt tilbage. Nej, gør ikke. Kør den vej. Mand, jeg har ikke mere mad. Eller jo, jeg har 3 mad. Og der, vi kan sagtens få ting uden at... Der er flere mennesker, der gerne vil munke mig i skideren. Der er flere mennesker, der vil munke mig i skideren. Tak for info, Mads. Det behøver vi slet ikke at vide. Det behøver I at vide. Hvad hedder hun? Den mund! Det er faktisk en mand for en gang skyld. Fuck. Der er nogen der... Der er endnu der mennesker. Jeg vil munke i skideren. Ja. Jonas, jeg vil munke i skideren. Wow. Hvad gun? That was gun. Nej, der er ikke lige nu. Jo, der er min kat. Nej, har du kat? Ja, nej. Ja. Hvis du ikke det. Nice. Kan du også lide katte, Mads? Nej, jeg kan ikke lide dem. Det er slet ikke fordi han... Vi har også rotten flesh. Fuck det. Jeg kan ikke lide dem, når de konstant skal gå ind og ud hele tiden, fordi vi ikke har en kattelem, og fordi mine forældre ikke gider at give os en. Det lød lidt klamt. Mine forældre gider ikke give os en. En ind og ud. Ja, jeg fik 3 pistolammo. Ja. Og pistolammo er altså så ikke lige fuldstændig går amok over, hvad fanden er det til det der pistol? Eller, det er det der ligner skud, altså. Hey, vi spiller GTA handouts. Vi spiller GTA. Okay, hvad fik jeg? Jeg fik en assault. Der er ikke normalt Minecraft, men ja. Hvad fanden, det er meget sjovt med GTA. Men der kommer også normalt Minecraft ud på et tidspunkt. På et tidspunkt. Ikke lige nu i hvert fald. Nej, drenge, ja.
Guys derude, hvis I synes at... nej, glem det. Det var lidt... Bøsser og bøsserinder. Gutter og gudinder. Så vil jeg lige sige bøsser og bøsserinder. Ved du hvad de ville gøre med dig, hvis jeg er en sniper lige nu? Skud mig. Nej, skyd dig ikke skridtet. Så bliver jeg træt. Han bliver rigtig træls. Jeg bliver svans. Det er du i forvejen. Ej, come on. Kan jeg ikke bare finde et godt sted? Der er ingen her. Der er normalt døre. Det der, det ser... Hold kæft, det er en fed bygning, det her. Holy shit, den er sej. Jeg tror aldrig, jeg har været her. Hvad er min FPS på? Okay, den er helt nede på 45. Hvad er min på? Au. Sagt, vi er ikke de Jeg største blev munket computernørder. skyderen igen. Hvad sagde du, Alfred? Vi er ikke de største computernørder også. Fordi jeg optager, så er den på sådan 23-30 døgn. Altså, mine er på 5... Nej, 29 minutter. Den graver mellem 5... nej, nu glemte det. Den er på 46 nu. I believe I can fly. Hans computer er nok lidt bedre end min. Selvom den er meget mindre end din. Det er lidt sjovt. Og nu er der en kat, der prøver at spise mine nøgler. Nu er der en kat, der vil spise mine nøgler. Så kan den spise dem. Velkommen til mit liv af dårlige beats og idiotiske venner. Så er Peter stille. Mads. Nå, taler du om dig selv? Ja. Hvad? Taler du om... Ja. Det der, den kan jeg ikke få. Pisser os. Den kan jeg heller ikke få. For den sidder fast. Ad. Seriøst, sidder din pik nu også fast i Nej, den? det var ikke så meget det, jeg sad fast i gulvet. Nå. Au! Forskel. Ja, jeg se. Men alt er ikke helt ubrugeligt. Nu kan jeg endelig få noget mad. Se, alt er ikke helt ubrugeligt. Altså, ja. Au. Okay, Nu munkede gulvet mig i nu skyder. der gudinder. Jeg har lige fået noget ikke særlig godt. Og det kommer ud på både mig og Mads' skærm, det her. Nej, mig og Alfreds skærm. Fuck my life. Det lægger sygt, så... Bil en græn. Au. Nej, nej. Guys, hvis det er, den her optagelse bliver totalt laggy, så kommer det ikke ud på min. En shot. Hvorfor siger du det nu? Fordi nu ved jeg bare, at den her optagelse bliver totalt laggy. Nej, men så kommer det mindst det ud på Alfreds. Eller i hvert fald, mig og Alfred, vi optager på samme tid lige nu. Og dreng, jeg holder ikke styr på tiden. Okay, jeg døde. Damn. Der, en kiste. Jeg Kan siger ikke sidde og kilde mig på numsen, lille kat? jeg er dreng, seriøst, jeg er mega ondt i... Dreng, I ved, jeg er mega ondt efter i går. Så lad være at få mig til at grine. Okay, det lyder virkelig klamt. Minkea. Ja, er du over Minkea, altså? Hvad fanden? Nej, jeg troede, det var Minkea. What? Kap. Så Minkea? lad være at kilde Ja, mig på numsen. politiet er efter mig. Politiet vil du også gerne munke mig i skyderen. Jeg fandt... Tak for info. Jeg har fandt parkeringskælderen. Er I der? Nej, jeg er ikke her. Jeg render rundt i en anden. Fuck! Jeg sagde ikke fuck. Vi prøver så meget som muligt at ikke at bande. Det går bare ikke. What the fuck? Jeg har fundet en ny... Okay, det gik ikke så godt. Jeg har fundet en ny pistol! Jeg har ikke prøvet før. Nej, som sagt, det går ikke så godt. Det der med ikke at bande. Hvad fanden? Au! Fuck, den har 28 skud. Er den sindssyg, eller hvad? Den er sgu... Den er Dreng, jeg har fundet en tier 3 pistol, tror jeg. Så lad det være. Lille dumme kat. Jeg tænkte sådan, så lad det være, Jonas, din lille dumme kat. Jamen, Jeg er den eneste, der tænker på den måde. Ja. okay, gutter og gudinder. Nu går vi ud og tager det her. Perfekt. What the fuck, jeg har fundet en mega awesome... Jeg gider ikke tilbage til den lortestol. Okay. Nej, ikke stol for helvede. Brug, mand. Ej. Hold kæft, du er dårlig, Jonas. Lille bavian. Ja, jeg har det fandme også. Jeg har også lige kastet op, altså. Fanden. Okay. Ja, tak for info. Hørte vi at vide fordi... Fuck, ham der skal jeg ikke lege med. Fuck, jeg dør nu. Fuck, jeg døde. No shit, Sherlock. Nej, ja. Jeg har lige fundet en mega awesome pistol. Og så dør jeg fandme. Jeg er fucking dårlig. Jeg skulle bare snipe ham lige in the ass. Og så skulle jeg bare skudt ham med 300 km skud i sekundet. Jeg spawner lige på sådan ude foran parkeringskælderen. Fuck, hvor nice. Det er ham, der prøver at dræbe mig, ikke?
Mads, det er ikke dig. Ja. Du er ikke i parkeringskælderen. Fuck, Claude! Blab, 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 blab. Så er det ikke Så dig. jeg står lige og stiller tikket. Gæt hvad jeg gav ham. Hvad? Et pistolskud. Drenge, jeg er nede. Okay, det her, jeg prøver at Fuck, lade fuck, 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 fuck. Nej, jeg skal Ej, for fanden, jeg dør hele fucking tiden. Giv mig en cloud. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Nå, okay, jeg dør bare hele tiden. Ingen lægger mærke til det. Ej, hvor er I gode venner. Ja, det er vi. Jeg bliver munket i skideren konstant. Jeg har fundet parkeringskælderen. Jeg er nede i Jeg stadion nu. er over parkeringskælderen, fordi jeg kan ikke komme ned i den af en underlig grund. Pisse jeg til ham. Pisser mig af. Ja, det gør vi i forvejen. Jeg elsker også dig. Shit. Der er idioter, som har pistoler, og det har jeg ikke. Er det din egen opstilser? Den vågen. Og Det er mennesker. hvorfor? Der kommer fucking nye pistoler. Drenge, tier 2 shotgun. Hvad fanden er den? Står godt den lige op? Shit, Sherlock. Der er faktisk nogen, der har... lad os lige teste den ham her. Den er ikke særlig god mod ham her. Hold kæft, jeg er lækker. Fuck! Seriøst, er det her? Yes! Jeg fandt ud! Woo! Og jeg er nede i parkeringskælderen. Jeg er tæt på at være nede i parkeringskælderen. Jeg ved bare ikke helt, hvor jeg er. Og jeg bliver skudt efter af HT. Du bliver... Pisseirriterende. Nå, er det ham, der... Pisser mig af. Jeg pisser dig i forvejen. Okay, den her politimand... Og der er guys, hvis I synes, at vi banner meget mod hinanden, eller sådan, disser hinanden, eller sådan noget, eller er rigtig ondt mod hinanden i forvejen, så er det bare for sjov. Vi er rigtig gode venner i forvejen, eller rigtig gode venner i dagligdagen og sådan noget. Men vi plejer at disse hinanden rimelig meget. Ja, vi kan tage det. Ja. Jeg kan ikke lide det her. Der er sådan 10 mennesker ved mig, og jeg er lige kommet ned i parkeringskælderen, og jeg har 1,5 hjerte, og jeg er død. Nej, Mads, jeg er også i parkeringskælderen. Jeg tror måske, det var mig, der dræbte dig. Ej, det var det ikke. Oh fuck! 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 Vi Oh har fuck! fattet Oh fuck! Han skød min bil! Jeg er på en båd. Den lille svin. Of course, hvad forventer du? Ja, i hvert fald noget mindre om dig. Og for helvede, så vil jeg slå en væg. Hvor er den utaknemmelig, den lille lortevæg. Worst this ever. Dreng, vi skal seriøst have en advarsel i vores ned i beskrivelsen. Advarsel, voldsom sprogbrug. Ja, Seriøst. det kommer der nok. Ja, det gør der nok. Hvis der kigger i beskrivelsen, guys. Og guys, og hvorfor siger jeg hele tiden guys? For helvede, det er dumt. Venner! Nej, ikke min... Eller jo, det er I, men... Fuck det. Piger og drenge, guys og gutinder, og guys og guysinder, og gutter og gutterinder, og... Idioter. Okay, så kan I ind. Ja. Gays og gays. Mest gainer. Ej, det... Nu glemte jeg faktisk lige, hvad jeg skulle til at sige. Nemlig. Det er det, der var meningen. Nej, men jeg hader hver eneste gang, man skal sige et eller andet nogenlunde vigtigt. Du siger aldrig noget. Fuck den her bror. Er der gået lidt sirene i dig? Dårlig joke. Ja, fuck! I kan lige... se. Ja, jeg er rigtig dårlig til det her spil, guys. Jeg Jeg kunne altid have den stemme, der taler lige nu. er rigtig dårlig til det der spil her. Hold kæft, kan du forestille dig at se det her? Jonas, det ved vi godt. Hvorfor fanden spawner jeg fucking det samme sted hele tiden? Oh fuck, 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 oh Vi fuck. har fattet den! Det håber jeg at råbe hver eneste gang, jeg skal sige det. Ja! Woo! Okay, vi har fucking fattet den. Nå, okay, hvad vil du gøre med det? Jeg så dig faktisk dø, Alfred. Tror jeg. Var du inde i parkeringskælderen? Jamen, jeg er ikke død. Nå, okay. Så det er bare sådan, jeg er død. Nå. Kæft, jeg skal skide. Lad mig skide Jeg var i lavet fred. pølser i fred. Ellers får du en flad. Ja, okay.
Gæt, hvad jeg får masser af lige nu. Lyder. Lort. Jeg troede, du sagde lyder. Og jeg troede, det var dig selv. Nudler. Hvor får du masser af nudler? Ja. Jeg troede lige, du sagde luder. Jeg får masser af luder. Det får jeg sådan set også, men Hvad? ikke noget. Må du så ikke lige tage mig næste gang? Nej. Nej, jeg gider ikke at tage dig med næste gang. Det er bare sjovt. Guys, der er intet af det, at vi siger alvorligt. Seriøst. Ja. Det går galt. Vi siger, hvis det her det er alvorligt. Det er det ikke. Nej. I hvert fald ikke, når Alfred taler. Jeg har fundet underground. No shit. Til kiste. Har I prøvet at være i England, dreng? Hvad? Har I prøvet at være i England? Ja. Min bror bor fucking i England. Nice. Slå den, bitch. Ja, jeg er helt enig. Og for det andet, hvis jeg var en bitch, så ville jeg også være i familie med Mads. Jeg vil prøve at tage ham herud. Pas på, eller jeg spiller noget Fat Kid. Jeg ramte ham fandme. Hvad? Jeg dræbte en. Fuck, hvor er jeg god. Ja, det trykker. Jeg tror måske godt, at jeg seere kan høre en kat lige nu. Det kan vi ikke. Nu kan vi. Mads, stop. Der kommer copyright på. Stop. Nej, det er seriøst det her, ellers kan vi ikke lægge den op. Seriøst, stop. Og så får seeren også hovedpine. Det gør de i forvejen. Okay, I'm out. Nej, mis. Vi er sådan alle tre sådan på tre forskellige steder på verden. Nej, det er vi faktisk ikke. Men vi er sådan tre forskellige samtaler. Der fucking kom den. Nej! Jeg spiller noget Fat Kid. Lad nu være med at din noob. Ja. Okay, lige nu kommer skærmen til at stå Jeg stille. laver noget fucking parkour og dør for alle hot. I'm going to Jeg hader Fat Kid. Ik hader for lot. Hey, drenge, der går måske noget... Drenge og gudinder og alt det der. Der går måske også en enkelt video med Fat Kid. Kom med Smash for at overtale os til det. Fat Kid. Hvad? I hader det jo, selvom jeg elsker det. Vi gør det for din skyld. Det er også din kanal. Ej, det er ej. Nej, det er faktisk kun min. Og min. Jeg har sgu også kun til den. Det har Mads også. Hey! Man skal bare ikke finde ud af det. Så meget. Undskyld, jeg siger det, men jeg vil ønske, at jeg kunne skrive fuck i chatten. Undskyld, der kommer lige lidt skratten. Og så bliver der stille. Se om jeg kan tage ham herud. Ja, hvis en stemme blev lavet der, det er fordi, jeg tog min mikrofon væk. Jeg spiller noget Prison. Nej, Mads. Jeg blev Jo. faktisk ikke ked af det, inden vi skulle gøre det. Jeg har fundet toilettet. Ja, du uanset hvad. Men jeg har fundet toilettet. What? Nej. Okay, jeg er nok den eneste, der kan blive glad over, at jeg har fundet toilettet. Fuck. My car. Jeg skulle aldrig have kørt så langt væk. Nej, det skal du ikke. Har jeg ikke flere skud til en fucking shotgun? Eller ikke shotgun. Men heller ikke din shotgun. Nej, hvorfor har jeg ikke mit maskingevær? Okay, jeg har fundet undergrunden. Det er mega nice. Det har du sagt 2 gange! Nå, men det er stadig nice. Jeg hopper rundt under jorden og kan se alle mulige name tags. Nej, men så væk med det. Vil du have en medalje? Ja, tak. Der har jeg allerede 5. Nej, jeg har kun 2, hvis jeg har fået den. Jeg har fået min 5-årsmedalje. Nej. Hvad er det for noget skratten lyd af din? Alfred, har du lige flyttet din mikrofon eller et eller andet? Ja. Kan du ikke flytte tilbage, hvor den var før, fordi at der kommer virkelig meget lyd? Jeg er fanget. Var det bedre? Ja, en anelse. For man kan... Det er fordi, at ellers kan jeg ramme den med skulderen. Down in the... dreng, vi skal også snart til at... Fuck, jeg dør nu. Skal vi ikke snart til at slukke den her video, fordi at... Den er cirka på 19 minutter. Skal vi så ikke bare slukke her? Ej, skal den ikke lige komme op på 20? Skal komme tilbage til sponsor, så siger vi farvel her. Okay. For jeg er lige død. Hvordan dør jeg? Hvordan dør jeg? Bare skriv /spawn. Take me to church.
Hvorfor skulle jeg det? Fordi jeg kan. Hey Jonas, hvor er du? Drenge, bagefter skal vi så ikke spille noget, hvad hedder det, Hunger Games, eller Survival Games, eller hvad fanden. Hvorfor ikke? Eller det... Dreng, altså Alfred bagved. Okay, der er han. Mads, kommer du ikke op? Hvorhen? Til spawn. Morgen. Ja, spawn. Hvorhen i spawn? Spawn! Okay, bare gå lige ud. Gå lige ud. Gå lige ud. Gå lige ud. Der. Nej. Hvor er I henne? Det er Okay, bagved, du løber, fanden! Vi går ind til at ændre testen. Jeg løber sgu da af. Jo, du gør! Testen. Okay, vi går hen til testen. Så siger vi farvel her. Jeg kan altså stadig ikke se jer. Ej, Ja, Mads, er du lige en douchebag, eller er du over douchebags, eller... Kig nu op, din douchebag. Jeg kigger op. Kig normalt. Okay. Du er faktisk rigtig irriterende lige nu, ved du det? Mads, Mads, nu er du fandme irriterende. Jeg vil ikke lige farvel. Nå, okay, folk, vi ses. ja, farvel. I shit.